Vi har fået til opgave at lave et udkast til et eksamensspørgsmål, og vi har så spørgsmål 7, som omhandler vækstfunktioner, og den er lavet af Sebastian og jeg. Og vi skal redegøre for de grundlæggende egenskaber herunder deres vækstegenskaber af de 3 vækstfunktioner, lineær, eksponentiel og potentialvækst. En variabel y afhænger lineært af en variabel x, hvis følgende er gældende. Y er lig a gange x plus b, som er en lineær funktion. Og for at vise en lineær funktion har vi valgt at bruge den her. Jeg har lige lavet en graf. Y er lig a plus b. Igen har vi en lineær funktion, og her kan vi se, at når vi går 1 ud på x-aksen, går vi et vist antal op på y-aksen. Og det vil sige, når x vokser med 1, vokser y konstant med noget andet. Vores b her, det kan vi se hernede, det er vores skæringspunkt på y-aksen. Vi vil så også komme ind på vækstegenskaberne for en lineær funktion. Og en af de egenskaber, det er for eksempel, når x vokser med en konstant værdi, så vokser eller aftager funktionsværdien også med konstant værdi. Og som vi også kom ind på tidligere, så hvis x øges med 1, så ændres y med størrelsen a. Og det vil så sige, altså sagt på en anden måde, hvis x vokser med delta x, så ændres y med a gange delta x. Yes, nu vil vi så komme ind på eksponentielle funktioner. Og eksponentielle funktioner er funktioner med regneforskriften y er lig med b gange a opløftet x, hvor a og b er konstanter. A er funktionens grundtal, b er funktionens startværdi, altså hvor grafen skærer med y-aksen, og x er den uafhængige variabel. Hvis a er større end 1, så er jeg skal lige op. Hvis a er større end 1, så er funktionen stigende. Ja. Og men hvis a er mindre end 0, så er funktionen aftagende. Ja. Yes, og så vil jeg gerne fortsætte fra Sebastian på de eksponentielle funktioner. Og for en eksponentiel funktion gælder det, at når x vokser med 1, så vokser y gange med størrelsen a. Fordoblingskonstanten, den bliver bestemt med en formel, der lyder på logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Og halveringskonstanten, den bliver bestemt med en anden formel, som hedder logaritmen til en halv divideret med logaritmen til a. Yes, så er vi kommet videre til en potensregression, og det er en variabel y er en potensfunktion af variablen x, hvis følgende er gældende. Y er lig med b gange a i ekstra, og a og b er konstanter. Når man skal finde forskriften for en potensfunktion, skal man finde a og b, og så har vi så herovre x og y, det er så vores variabel. Det der kendetegner en potensfunktion er, at der er tale om en procentvis vækst. Og det betyder, at når x vokser med en fast procent, så vokser eller falder y ligeledes med den samme fast procent. Når a så er større end 0, så har vi, tegne igen. En gang til, når a er større end 0, så er der tale om en stigende funktion. Og når a er mindre end 0,
så er der tale om en aftagende funktion.